Jeg ved jo, der er flere af de andre planeter, der har måner, og flere måner, og hvis man er Star Wars, så er der også det der med to soler, jeg ved ikke hvad. Er den måne, vi har, speciel til forskel fra de andre? Den er ret speciel på mange måder. Rent solformørelsesmæssigt er den speciel, fordi den lige præcis sidste stod som ligesom solen op på himlen. Det er sådan set meget specielt. Mars' små måne.